Godmorgen og velkommen til denne korte åndedrætsmeditation, der giver dig en balanceret start på dagen. Mit navn er Diana, og jeg glæder mig til at guide dig. Du kan udføre denne meditation siddende eller liggende. Hvis du sidder op, så sørg for at sidde så komfortabelt som muligt. Og hvis du ligger ned, kan du tage en pude under dine knæ. Og luk øjnene, hvis det føles behageligt for dig. Placer så en hånd på din mave og en hånd på dit hjerte. Begynd at trække vejret, så du kan mærke først den øverste hånd, og så den nederste hånd løfte og sænke sig. Og træk vejret bevidst ind og ud gennem næsen. Lad dig blive fuldstændig opslugt af, hvordan dit åndedræt bevæger din krop. Ind og ud. Nu prøv så at trække vejret, så det kun er hånden på maven, der bevæger sig. Fokuser al din opmærksomhed på, hvordan åndedrættet løfter hånden på maven. Mærk, hvordan din mave udvider sig blidt, når du indånder, og falder tilbage, når du udånder. Tillad dig selv at være fuldstændig til stede i dette øjeblik. Kun fokuseret på din vejrtrækning og ingenting andet. Og forestil dig, at hver indånding fylder dig med energi og klarhed, mens hver udånding frigør dig fra spændinger og bekymringer. Og hvis tanker dukker op, kan du lade dem passere som skyer på himlen. Og nu vil jeg invitere dig til at gøre dine udåndinger længere end dine indåndinger. Så næste gang du ånder ind, kan du tælle til 4. Indånding 1, 2, 3, 4. Udånding til ned for 6, 5, 4, 3, 2, 1. Indånding 1, 2, 3, 4. Udånding 6, 5, 4, 3, 2, 1. Indånding 4. Og udånding 6. Og fortsæt sådan her i dit eget tempo. Indånding på 4.
Og udåndingen på 6. Hold blidt dit fokus på vejrtrækningen lidt endnu. Giv så slip på den teknik, og tag et øjeblik til at nyde roen i din krop og i dit sind. Begynd langsomt at gøre dig klar til at vende tilbage til rummet, du befinder dig i. Mærk, hvor din krop rører underlaget. Og begynd at bevæge dine fingre og dine tæer. Og når du er klar, kan du åbne øjnene igen. Husk, at du altid kan vende tilbage til det her fokus på åndedrættet for at finde ro og balance, hvis du får brug for det. Gå nu ud og mød dagen som det kærlige, lysende væsen du er. Namaste.